første tur for os til Pizarro. En kongeby, eller tempelby er det jo, en gammel kongesby. Prøv at se, hvordan det bliver. Det er blive spændende. Så er vi jo rigtig kommet til Pizarro her. Og jeg har gjort mit forarbejde. Jeg har lavet en lang liste med alle mulige ting, vi skal se. Og første stop på listen her med de et par dage, vi skal være her, det er... Hvad laver I? Og det er tempel. Tempeltur. Der er så mange templer i den her by her, så nu starter vi for et ende af og ser, hvad de kan byde på. Det er det, man kalder for frugtbåd. Det er sådan, jeg skal have. Hvad går du ud på? Hvad er det der? Det er pandekager. Det er kokospandekager. Ja, de smager godt. Temple time. Og det er her, man smider sutterne, og så håber man på, at man har nogle pæner, når man kommer ud. Fordi i mit tilfælde tror jeg, der er rimelig stor chance for, at jeg kan finde nogle af pænerne med at rette rundt i. Det ser flot ud. Tror jeg, ja. Og hvorfor har du det der smarte klæde på? Fordi du må ikke se min bil. Bare se. Det er der. Det er dumt. Flot herinde, men man må, det er lidt svært at komme op. Man må ikke stå op. Men det er meget flot. Tror du, han hjælper dig, Buddha, når du ser sådan derude? Ja. Hvad beder du for? Jeg beder, at jeg vil have noget lighter. Nå, okay. Giv mig den. Men hvis du skal have noget, skal du give noget først, ikke? Hvad skal jeg give? Det ved jeg ikke. Det må du finde ud af. Hvad du kan give. Okay, jeg har hvad jeg skal give. Jeg kan bare give penge så. Så kan du lige godt købe legetøj selv, jo. Så hvad kan du sige om det her tempel? Det er meget smukt. Okay, har du nogle gode historier? Hvad hedder det her tempel? Wat Phaputishinarat. En gang til. Wat Phaputishinarat. Wat Phaputishinarat. Wat Phaputishinarat. Prøv lige ud til det. Prøv lige se det igen. Kom så. Ja, lige præcis. Wat Phaputishinarat. Jeg har også anden afdeling med svært. Det kan heller ikke huske. Det kan du sikkert. Det er dig, der skal tage dine klokker. Det er dig, der skal beskytte hele dagen. Hey, det er ikke en skøjtegn. Hvad er det, så skal du? Så godt, hvad er det så? Nej, jeg skal gå og lige væk, kan jeg ikke? Hvem? Det er sådan, de sagde,
Jeg er født en Tuesday, ikke? Det er meget fint, at jeg, det symboliserer, at jeg godt kan lide at ligge ned. Hvad siger du? Lazy? Det er lidt tid at læse. Hvornår du, hvornår du føles dig? Det er meget fugle. Det er bare Temple City, vi er kommet til. Pizarro Rock. Så mange templer. Hvor værdig gad jeg. Meget flot. Det er det kongens? Er det kongens? Vi lige været inde på Wat Temple. Hvad er nu det? Og på det Sinalat. Ja, Wat Temple Sinalat. Det var meget flot. Mm. Var det ikke det? Ja, det var rigtig fint. Det er måske en af grunden. Det er også nummer et på her i Pisan Row, som det mest populære besøg for turister. Ja. Det er ret flot. Ja. Hvad så? Jeg sveder. Danmark. Jeg sveder. Hvad siger I? Undskyld. Hvad siger I til Pizza Rock? Det flotte templer. Det er virkelig flot. Jeg har bedt mange bønne. Hjælper det, tror du? Ja. Mm. Og nu synes jeg, vi skal prøve at bede efter en kokosis. Ja. Mm. Jeg så på, der dukker sådan en op hernede af.